Fedt, mand. Spag! Vi sætter videoen ind i tracker og tracker båndets bevægelse og får noget data og den tilhørende graf, der viser sammenhængen mellem hastighed V og faldlængden S. Vi har hastigheden op ad y-aksen og faldlængden hen ad x-aksen. Vi indsætter vores data i Excel og får denne graf. Vi siger, at det er en potensfunktion med kvadratrod i eksponenten. Sammenhængen mellem faldlængde S og hastighed V. Sølvkuglen falder i frit fald, derfor gælder følgende ligning. S lige med en halv g gange t n, og V er lige med g gange t. Vi isolerer nu t. T er lige med V divideret med g. Vi indsætter nu t i ligningen for S. Vi isolerer V og forkorter. V er lige med kvadratet af 2 gange g gange S. Til sidst ses denne lineære graf, hvor vi har hastigheden op ad y-aksen og kvadratrodet S hen ad x-aksen. Her ses det desuden, at kvadratroden af 2g tilnærmelsesvis er vores hældningskoefficient. Cool,